Hej alle sammen. Ja, jeg har jo valgt at lave min følgerstyrme i dag, og jeg fik at vide, at jeg skulle stå op klokken 10, så det gjorde jeg. Og ja, jeg har været nede og spise morgenmad, men det er fordi, at jeg skal op efter skole, og der er der rundstykker om søndagen, og så er det bare for at at komme hurtigt derned, fordi det vil alle gerne have, så. Og så, ja. Men nu er det i hvert fald tøjskift, så jeg tænker, at vi lige får skiftet noget tøj. Og så laver jeg selvfølgelig meningsmåling, og så ser jeg, hvad I synes af tøjet. Yes, så har vi lige ventet 10 minutters tid, cirka. Og ja, valget det blev nummer 1, som er det blå tøj, så det får jeg lige skiftet til. Så ses vi om lidt. Så er der skiftet til det her outfit, så jeg har blå trøje, så har jeg blå trøjebukser, det er faktisk meget lækkert lige på. Det er en mega varm dag. Ja, jeg ved godt, I ikke har bestemt det, men jeg skal ned i byen nu på min lille cykel, og det skal jeg, fordi at min tand er ved at gå frem, så jeg skal ned og hente nye piller. Så ja, det kommer til at tage noget tid, og så ja, det bliver godt. Okay, faktisk nu er jeg cirka få ryddet op. Ja, I kan lige se det. Jeg havde en masse ting på min roomie-seng, så den var det her. Og så gulvet har jeg ikke lige fået støvsuget, men det får jeg skudt ud. Og så det er min seng nu. Den ser sådan her ud, fordi at jeg ikke lige har planlagt, hvad jeg skal gøre i de tasker. Og så ser bordet sådan her ud, cirka. Jeg kan lige sætte på den her afstand. Sådan der, og så sådan der. Ja. Og altså, jeg har ikke lige sådan helt det fancyste ridetøj. Bare sådan mega lækre bukser. Det er sådan, det her det er mine ridebukser. Det er sådan nogle mega lækre bukser. Jeg kan lige få dem ud. Hvor der er sådan her på. Sådan, der sidder fast på sadlen, så de ikke kan bevæge sig så let. Ligesom jeg gør på det. Så kan de ikke bevæge sig så let. Det er skide lækkert. Og jeg elsker at springe i dem med det. Så ja, det skal jeg lige have på først. Og de ser sådan her ud. Ja, okay, de er lidt beskidte, jeg har været nede at kravle. Fordi at vi laver noget tilværsøvelse mig den her sådan en gang med. Og så kravler de lige lidt på jorden, så de skal vaskes. Men altså, så ser de ud. Min ridebørstrømmer, det er sådan nogle her. Fra Kingsland. Jeg har ikke haft dem på endnu, fordi der er sådan en tynd nogen, hvor der er nylon heroppe. Og så sådan lidt af det samme stof på bukserne. Bare tyndere. Men i dag, der tager jeg den med på. Nok bliver godt. Så har jeg sådan normalt bare sportsbøger. Og så min ridetrøje. Den her. Og den her ridetrøje, der har det skide godt for ligesom mine bukser. Og det var sådan ganske normal en. Den her. Og den kan lyse op her. Lige op ned. Smart. Og den er skide dejlig her på. Og I kan se her. Nu skal lige tæt på kameraet. Nej, satan gør jeg det her. Sådan. I kan se, der er en masse små huller. Og også her over det hele, det hvide faktisk. Det er det, der optager sved på den her. Så den er skide lav. Mega lækker høj på. Og det er bare sådan helt blød stof. Og det, jeg kan have på i 500 år næsten. Så ja, jeg tænker, jeg vil skifte. Hør helt om lidt. Så har jeg lige lækker ridetøj på. Og nej, jeg rider ikke med briller. Jeg har så mine briller af selvfølgelig. Og så, som I nok kan se, jeg har en piercing lige der, og den elsker at stikke af. Så tager jeg brillerne af. Jeg kan sagtens se uden briller. Jeg bruger dem kun, fordi jeg har dårlig syn på det ene øje. Men jeg kan sagtens se, at jeg har gået med briller, og jeg ved mange gange, uden hvad jeg har haft. Så nu tager jeg plaster på. Og det er ikke så synligt, det er faktisk mega fint at gøre på sådan. Og så sørger jeg for at ramme min piercing med det her bløde noget. Så at når jeg hiver af, og hvis det for eksempel stedet for det her, så klister, så det vil gå ud. Det vil være ret nederen. Ja. Og så rører den faktisk ikke ud. Så det er meget fint. Og nu finder vi lige mine røde støvler. En lille støvle. Og 2 lille støvler. Og ja, jeg har ikke vasket mine støvler i lang tid nu. Jeg har lige sådan fuldstændig lidt sådan. Inden jeg gjorde det. Nu er det altså mig. Og det er sådan her nogle mega lækre
herovre. Ej, så ikke til at gøre det i dag. Så, og der er sådan stille af nogen. Mega dejlig mærke. Og de er skide dejlige for os. Dem hopper man bare lige i. Og de passer glimrende. Man skal lige vende sig til dem selvfølgelig, og det der shit. Men altså, jeg har altid elsket at gå i dem, så det går. 5 minutter, så er de klar. Jeg elsker lige den af, fordi at solen i mine støvler kan godt drille en gang imellem. Men altså, det kommer også an på, hvordan man tager af og på alt det der. Jeg har haft nogle ridestøvler lidt det samme art, som jeg så anderledes på. Og det, fungerede bare, solen blev siddende og alt det. Så jeg synes virkelig, I skal købe dem her. Og det er også fra Kingsland, ja. Fra samme butik, det er fra Horse World. Så ja. Og det er bare sådan helt vildt dejligt at have på, og alt det ridetøj, jeg har på lige nu, lad os sige sådan. Jeg elsker det. Det er så dejligt, og altså, det er sådan, de er så søde, i hvert fald dem Vejle, de er skide søde. Så ja, og hvis det er, så kan jeg altid lave en video om, hvor jeg sidder og pusser mine støvler. Det tager så 20 minutter eller noget. Det vil jeg gerne lægge op af alt det der shit. Jeg skal også pusse min sadel på et tidspunkt. Jeg pusser ikke sådan i hovedtøj, men sadel skal gøre sådan mest min hoved. Og så har jeg en anden plads. Den her. Jeg kan sgu ikke huske, hvad jeg har fået den fra, men jeg er glad for den. En grøn trøje. Og den rider jeg faktisk i, fordi at der har min telefon. Der kan min telefon passe i. Jeg har sådan en motherfucker her. Og den kan ikke passe i den her jakke. Det er træls. Så den her rider jeg i. Hele tiden. Og murer alt det der shit ind. Jeg har lidt 3 godbeder til min hest. Det er faktisk dejligt der. Så har jeg lidt der til. Ja. Så det er bare det, jeg gør. Nu lægger jeg lige en story op. Hvor jeg spørger, skal jeg filme, mens jeg rider? Så tager jeg sådan en video af min hest, der smutter. Det er smutter. Så ja, så den slår op. Jeg kan vise den. Så lige op stadig. Så den ene en gang imellem. Ej, hvor sjovt. Jeg har lige tjekket ind på den der, om hvad jeg skal gøre først. Og nu står der 50-50. Altså, det er bare ikke sådan en coincidence, you know. Så det er lidt sjovt. Så nu må jeg faktisk selv bestemme. Og jeg tænker lidt, jeg murer først. Det er sådan lidt lettere. Så hov. Nu er den slået op. Skal lige finde den. Ja, nej. Skal jeg move? Eller om jeg skal filme. Altså det er min hest, der løber der, som I kan se. Så kommer den anden hest væk. Så det er faktisk meget fedt. Og så håber jeg selvfølgelig, at jeg skal. Fordi så gør det. Så I senere. Ja, så nu er jeg færdig med at ride, og det gik faktisk sådan stille og roligt. Hun var lidt balladeagtig i dag, men jeg tror det er fordi, at det er så lang tid siden, jeg sidder ved at ride på hende, så ja. Men nu skal jeg i bad. Så ja. Og så det næste skal jeg nok bare slappe af. Der kommer en meningsmåling op, om hvad jeg skal lave, om jeg skal se en film, eller hvad jeg skal lave. Alt det der shit der, you know. Så ja.
Tak fordi I så med på den her video. I må gerne abonnere, så I kan se alle de andre videoer, jeg laver. Og så selvfølgelig like og kommentere. Vi ses i næste video. Hej!